Lige nu har du mulighed for at booke et møde med mig, så vi kan få snakket om, hvilken brugtbil du skal have. Det gør vi for at få en god dialog om, hvad det er for en brugtbil du skal have. Og samtidig så er det for at sikre butikken, at der ikke er for mange kunder i forhold til coronavirus. Samtidig så deltager du i konkurrencen om et gavekort til Mester Hardis i Svendborg. Så du er velkommen til at ringe til mig, eller smide mig en mail. Så finder vi en tid til dig.